Best for soil, kompost, termofil Hej, jeg hedder Alfred Grant. Denne Best for Soil video giver en introduktion til anvendelse og produktion af termofil kompost. I slutningen af videoen finder du yderligere information om disse emner. Se de andre Best for Soil videoer om kompost og andre emner om sund jord. Komposteret organisk materiale, COM, er det produkt, der er resultatet af mikrobiel nedbrydning af organisk materiale under ildtilgængelige forhold. Afhængig af komposteringsmetoden, størrelse, behandlingens intensitet og materialet, kan der produceres kompost af forskellig kvalitet. Termofilkompost er den mest almindelige type af kompost. Den kan produceres i forskellige skalaer, alt fra små dynger med manuel vending til traktordrevet eller endda selvkørende industrielle metoder. Thermofilkompost kan i forskellige dage nå temperaturer på 60-65 grader Celsius i hele dyngen. Disse temperaturer garanterer, at sygdomme og ukrudtsfrø dør eller bliver deaktiveret i komposten. Kompostproduktionen er underlagt forskellige lovkrav i de enkelte EU-medlemslande. Selv disse lovkrav varierer afhængigt af mængden, der produceres, hvilke ressourcer, der bliver brugt, og risikoen for forurening, f.eks. forurening af grundvandet. Den bedste placering af din kompostproduktion afhænger af en lang række faktorer. Udover at følge de lokale og statslige lovkrav, så skal der tages en beslutning om at fremstille kompost i et lukket miljø, hvor man kan kontrollere og opsamle afstrømning, og hvor man kan arbejde i et fugtigt miljø, eller fremstille kompost direkte i et åbent miljø. Du skal være opmærksom på tilgængelighed og transportomkostninger, men også emissioner fra kompostdyngen, såsom lugt, støv og forurening, og deres potentielle indvirkning på det omgivende miljø. Tilgængeligheden af råmaterialer i dit område er vigtig, hvis du vil producere din egen kompost. Det er vigtigt at overveje forholdet mellem kul til kvælstof i råmaterialet. Hvis der er tale om gødning, skal der oftest ikke gøres noget med den, især hvis der er integreret noget strømateriale i gødningen med højt kulstofindhold. Er der tale om andre råmaterialer, skal der laves startplanninger. Alle organismer kræver, at en række af miljømæssige krav skal være opfyldt for at trives. Dette gælder også de mikroorganismer, som producerer den termofile kompost. Det er vigtigt, at ilt er tilgængeligt i kompostdyngen og at fugtindholdet er 60-80%. For at processerne kan køre, er det nødvendigt at have tilstrækkelig struktur i dyngen, for at ilt kan være til stede, men det er også nødvendigt at vande dyngerne hver gang de bliver brugt. På dette tidspunkt kan der foretages korrektioner for vandindholdet ved vanding, men også for kulstof kvælstof forholdet i det mindste i begyndelsen af processen. Afhængig af mængden af kompost, som skal produceres, er det nødvendigt med teknologi af større eller mindre grad for at producere kompost af høj kvalitet. På landbrugsarealer kræver det en stor frontlæser for at bygge og vende dyngen, men også for at læse materialet gennem en sigte. Det er nødvendigt med en kompostspreder, når komposten skal fordeles. En 3 meter bred traktordrevet kompostvender bruges ofte til at vende kompostdyngen. At vende kompostdynger er en langsom proces, Derfor er de bedste muligheder enten at køre 200-400 meter i timen med en traktor eller maskinen til vending af kompost skal være udstyret med sin egen hydrauliske drivlinje, der er bygget til at skubbe traktoren fremad, mens traktoren står i frigiver. De fleste teknologier og maskiner kan nemt deles mellem flere landmænd, lejes eller arbejdet kan udføres af en maskinstation. Udover at fokusere på optimering af produktionen, så er det også vigtigt at overvåge kvaliteten af det producerede materiale. Vi har lavet en Best for Søjl-video om dette emne. Det er vigtigt at holde dig informeret om de lokale og statslige lovkrav om brugen af kompost. Disse lovkrav kan omhandle bestemte kvalitetsparametre, men også omhandle, hvornår komposten skal bruges og mængden, der kan bruges i marken eller drivhuset. Afhængig af mængden af kompost kan udbringningen ofte klares af en maskinstation. Professionelle entreprenører har ikke kun den rigtige teknologi som justeringssystemer til dæktryk, men kan også hjælpe med dokumentationen af udbringningen. Produktionen af kompost er en proces, som kræver erfaring og stor viden. Hvis du vil finde flere informationer om kompost, kan du gå ind på Best for Soils hjemmeside hvor der også er yderligere informationsmaterialer.